Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super smart kondisko, som kan blinke. Så hvis jeg lige prøver at gøre sådan, at se en blinker i hele solen. Ret fede såler i forvejen har det her flotte blå og grønne look. Det hvide nedunder er en letvægtssål, så den er kombineret af en meget blød, stødabsorberende sål med gummi på, så den er god slidstærk. Elastiksnøre, en regulær bar velcro-rem, nem at komme i, rummer godt i bredden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.